kører vi. Ja, billede 1. Mand går hen til kanten af svømmehallen og ser badebold. Billede 2, eller det fortsætter over i, at manden hopper i vandet. Billede 3. Manden svømmer over mod bolden. Billede 4. Manden bliver overrasket, i det bolden svømmer væk fra manden. Manden svømmer efter bolden, og vi zoomer ud og ser det i den simplistiske kamera-view med recording i bunden for ligesom ikonografisk at demonstrere, at vi her taler om et videokamera, og hernede er der en counter. Vi har ikoner for badebolden, der bliver jagtet, som er en rund cirkel, og vi har et ikon for krydset, der jagter den. Badebolden, der bevæger sig i en vis retning med en pil på kameraet, sådan så den ved, hvilken retning den skal bevæge sig. Vi går over på et overview, igen i den simplistiske udgave af hele svømmehallen af, hvordan boldene interagerer eller gemmer sig. Vi går tilbage til manden. Countdownen når nu ned på 0. Han jagter boldene, og i det den vender om, der begynder bolden at jagte ham, og en ny cyklus er i gang, hvor boldene gerne vil være venner. Vi går ind i selve svømmehallen i realistisk view og ser, hvordan personen bliver omringet af badeboldene. Personen tager en af badeboldene, samler den op, kaster badebolden over de andre badebolde for ligesom at komme ud, men ser stadig omringet af badeboldene, at badebolden begynder at køre tilbage til personen. Derefter har vi forskellige sikkerhedsmeddelelser. Badebolden kan ikke svømme ind under vippen. Så ser vi det i simplistisk udgave, at der simpelthen er et grid for det her programmering, at bolden skal arbejde udenom. Derudover, så hvis bolden kommer over i et forkert bassin, vil den blive ved med at køre op i hjørnet i pågældende bassin, indtil den bliver samlet op og puttet på plads i sit rigtige bassin. Afslutter med et realistisk shot, hvordan to personer står og spiller bolden mellem hinanden, filmet over skulderen.